Hej YouTube, jeg kan med her, og jeg ved ikke om der er nogen af jer der har set det, men jeg har lavet sådan en Tekkit Let's Play, og det er ikke noget jeg har lyst til, men jeg er nødt til det. Jeg lukker min Tekkit Let's Play. Den lukker og slukker, og den bliver lukket ned, og verdenen bliver stadig her og spille videre på, men det bliver ikke en, jeg optager på. Men jeg har den gode nyhed. På mandag, og i dag er det hvad? Lørdag. Så på mandag kommer måske en af mine venner hjem til mig, og så skal vi sidde og lave en video over et lag. Så win-win. Det er ikke, den lukker, og der kommer en ny. Og den nye, der kommer, bliver meget bedre, fordi så er der multiplayer, så er der ikke nogen, der kommer og griefer og så er det muligt. Så jeg kan lige vise jer, hvordan jeg vil gøre det. Det er i verden. Til jer, der ikke ved, hvordan man laver et len, kan jeg lige vise det her. Det var selvfølgelig verden. Godt. Så kan jeg åbne for lagen. Survival, kreativ. Selvfølgelig vil vi vinde survival, og så er det start lag world. Og whoopty så er det her et lag. Og så ved jeg ikke, hvad jeg skal nu. Så vil jeg hurtigt gå videre. Så er det ikke et lag mere. Men så kan I vælge om. Så kan I vælge om det skal være kreativ eller overlev, eller kreativ eller survival eller hardcore, tror jeg. Men Tekkit Let's Play stopper, og der kommer en ny. Så vi ses YouTube. Det er det jo Minecraft, så jeg vil gætte på, at man også kan den samme måde med Tekkit, men hej YouTube. Tak for at I så med.